13. maj. Klokken den er 11.10. Jeg er her med en kort nyhedsudsendelse. Jeg hedder Nina Illum, og jeg er jeres vært for i dag. Politikerne diskuterer i øjeblikket patentdomstolen til Europaparlamentet, men det vender vi tilbage til senere. Først en vigtig nyhed. Det er kommet frem, at vi i Danmark har en pige med nogle helt specielle evner, og vi vil nu stille om til en reporter, som vil referere nogle af de særlige hændelser. Tak skal du have, Nina. Mit navn er Ulla Terkelsen, og jeg står på Brandpunktet i Løgstør. Vi har fået en rigtig speciel oplysning om en episode, vi har kaldt Heavy Metal. Det handler om en kvinde med særlige evner, hvor hun mener at kunne se ting i folk. Nogle gange kommer det bare til hende, og det er oftest mænd, der har brug for hendes hjælp. Hun får visse billeder, når hun lukker øjnene, og det ofte handler om heavy metal, men hun kan ikke selv lide det. Vi står her i Løgstør, og jeg har fanget Tine og spurgt hende ind til nogle af hendes hændelser. Kan du ikke prøve at fortælle os lidt om nogle af de hændelser, hvor du har fået nogle syn? Jo, jeg oplever det faktisk rigtig tit i tog, hvor jeg så sidder ved siden af en typisk mand, og så kan jeg bare se billeder, altså jeg kan sådan lukke mine øjne, og så kan jeg se det der heavy metal. Jeg ser ligesom, for eksempel hvis jeg sidder over for en fyr i et tog, så ser jeg ligesom ham i sådan en episode, hvor han så bare hører det der heavy metal. Og det er bare et billede, du får der? Ja, det er bare et billede, det kommer bare lige pludselig til mig, og det er virkelig en speciel evne. Ja. Og så forleden var jeg så ude ved min rigtig gode veninde, og jeg sidder ved siden af en rigtig pæn mand, og vi finder så ud af, at vi har masser af ting til fælles. Men så ser jeg det billede af heavy metal. Og det var jeg rigtig ked af, men jeg vil også være sikker på, at han ligesom kunne lide heavy metal. Fordi jeg kunne ikke spille den her chance, for han var en virkelig lækker mand. Og så spurgte jeg ham så, hvilken musik han kunne lide, og han svarede så, at han udelukkende var til klassisk. Men så gik der ikke så lang tid, måske en time, og så jeg billedet af heavy metal igen. Og jeg vidste bare, at han løj for sig selv, og han løj for mig. Så da jeg gik derfra, havde jeg egentlig en lettelse over mine evner. Og så skal vi lige høre en gang, hvad er der med det heavy metal? Er det noget, du godt kan lide, eller? Nej. Jeg kan ikke lide heavy metal. Det er larm i mine ører, det er brutalt, jeg bryder mig ikke om heavy metal. Vi siger tak til dig, Tine. Tilbage til studiet. Ja, og vi siger tak til Ulla Terkelsen, så er vi tilbage i studiet. Og det der jo er med den her pige, det er, at hun virkelig selv føler, at det er nogle meget særlige og specielle evner, hun har. Og når hun hjælper folk, så synes hun tit, at hun får meget negativ respons tilbage, og egentlig så synes hun, at det er et meget utaknemmeligt job, hun har fået, og skal gå og hjælpe de her forskellige personer med hendes meget særlige evner. Men i forbindelse med analyserne af den her pige og de specielle hændelser, så har vi fået psykolog Freud i studiet, som har specialiseret sig i psykoanalysen. Hvordan synes du, at Tine hun virker som fortæller? Jamen, vi får den her indre synsvinkel gennem Tine, som den her fortæller. Altså, vi får den her eksplicite fortæller netop, fordi at hun er nemlig synlig i de her begivenheder. Det er hendes tanker og følelser, som vi følger. Og på den måde, jamen, så er det også, hun er lidt upålidelig, fordi at hun er meget den her subjektive person. Altså på meget, ja, man ser hende som utroværdig. Altså et tegn på, at der kan godt foregå en eller anden form for noget psykisk bagved. Altså at hun, ja, der kan ligge et eller andet med hendes tanker, hun savner måske en eller anden form for omsorg med de her mænd, der er. Men på den anden side, så får man også den her troværdighed igennem hende, fordi at man får den her medlidenhed, og man danner det her syn på, at måske der er en eller anden form for psykisk, der ligger bag det her, og så bliver man som personer udad til. Vi bliver lyttende, og vi vil gerne høre mere og ligesom kende lidt mere til hende. Så overvejende er hun upålidelig? Hun er upålidelig overvejende, fordi at der er den her ironi i måden, hun er på. Altså det er ikke helt normalt. Nej. Ja, hvis vi skulle lave en psykologisk fortolkning af Tine, så er det relevant at snakke om forsvarsmekanismen projektion. Tine, hun siger, hun har den her specielle evne, som hun bruger til at hjælpe andre folk. Hun kan se nogle ting hos folk, som de gerne selv vil skjule,
hvor hun så hjælper dem ved ligesom at fortælle dem uden ord, at det er okay, og at de er okay. Og på den måde så hjælper hun dem. Hun anvender forsvarsmekanisme projektion i det, at hun har nogle forhold ved sig selv, hun ikke selv kan lide, som hun så projicerer over på andre, og så fortæller hun dem, at det er okay, men det er egentlig hende selv, som har brug for at få at vide, at hun er okay. Og de ting, der må være ved hende selv, som hun ikke selv kan lide, har hun brug for at få at vide, er okay, og få dem accepteret. Samtidig så kan man også konkludere, at Tine hun ikke har et særligt godt forhold til mænd, og hun har nogle lidt svære tilknytningsproblemer. Når det ligesom bliver lidt for tæt, eller hun har måske nogle følelser for nogle mænd eller drenge, så bruger hun ligesom den her undskyldning med, at hun kan se ind i dem, og de kan lide heavy metal, og det kan hun ikke. Det bruger hun ligesom som en undskyldning for at kunne trække sig væk igen, hvilket kunne tyde på, at hun har nogle problemer med at have følelser for andre og knytte sig til andre og have et forhold med især mænd.